Velkommen til Klassetrivsel. I denne her video vil jeg gennemgå, hvordan du opsætter en undersøgelse til mellemtrinnet overbygning ved hjælp af trinvis opsætning. Når du logger ind, så lander du på din lærerforside, og det første du gør, det er at klikke på Opret undersøgelse. Her klikker du på Opret undersøgelse ved hjælp af trinvis opsætning og trykker på Næste. Her der vælger vi for eksempel overbygningen. Her har du mulighed for at aktivere en vurdering. Herover i det felt herover, der har du mulighed for at tilføje vurderingsemner. Som udgangspunkt er der tilføjet dansk og projektopgave. Du kunne for eksempel også skrive matematik og eventuelt slet projektopgave, hvis det var det du vil. Og her har du mulighed for at tilføje nogle områder. Og du har mulighed for at tilføje et område. Det kunne for eksempel være og på den måde kan du så tilføje og slette områder, som eleverne skal forholde sig til. Det betyder for eksempel, at en elev vil møde spørgsmålet: vurder din egen indsats i forhold til faget dansk, vurder dit faglige udbytte i forhold til dansk, og vurder din deltagelse i timerne i forhold til faget dansk, og bagefter matematik på samme måde. Trykker på Næste. Her har du mulighed for at vælge undersøgelsesområder. Du kan åbne et undersøgelsesområde for at se, hvilke spørgsmål der hører til, og så klikker du på plus. På den måde kan du altså tilføje forskellige undersøgelsesområder, og du kan følge med i, hvor mange spørgsmål du har i alt. Du skal ikke komme over 30 spørgsmål cirka. Klikker på Næste. Her har du mulighed for at tilføje grupper og pladser. Det er for eksempel, hvis du er dansklærer, så kan du spørge eleverne om, hvem vil du gerne arbejde sammen med i dansk, og for eksempel matematik og engelsk. Efterfølgende kan du så bruge værktøjet Klassetrivsel.dk til at få udregnet nye sidepladser og samarbejdsgrupper i de fag, du tilføjer her. Nu er du altså oppe på 20 spørgsmål. Trykker på Næste. Du kan også selv tilføje et spørgsmål her. Og så kan du tilføje et spørgsmål her, og lignende kan du tilføje flere sociogramspørgsmål. Og sociogramspørgsmål er, hvor eleverne vælger hinanden. Trykker på Næste. Så skal du tilføje elever til undersøgelsen. Der kan du vælge at tilføje via Unilogin, og vi henter 9. B. Og der er hentet 26 elever. Her har du mulighed for at slette en elev, hvis der er en elev, der er gået ud, eller tilføje en ny, hvis der er kommet en ny elev siden sidst. På den måde kan du tilføje og fjerne elever fra den liste, du henter fra Unilogin. Og til sidst skal vi så bare give undersøgelsen et navn. Og trykker på Næste. Og nu er du så i stand til at kan hente indgangsnøgler som PDF eller som Word-fil. Du kan også gå ind og hente dem senere, det vil jeg vise dig nu her, hvordan du kan gøre det. Trykker på Fortsæt. Nu kan du se, at du har oprettet en undersøgelse, der hedder Trivsel, og du åbner undersøgelsen efterfølgende ved at klikke på navnet. Og herinde lander du på undersøgelsens forside. Øverst er der en række faner. Den første fane af oversigten, her har du en oversigt over undersøgelsen, hvor du fx kan se fremdriften. Du kan se, hvor mange elever har fået svaret på undersøgelsen. Fanebladets spørgsmål, kan du se de spørgsmål, du har tilføjet. Vurdering. Det er herinde, du går ind og åbner vurderingen, når du skal vurdere dine elever. For eksempel Alexander. Ham vurderer du. Og Alf. Og så trykker du ellers bare alle eleverne igennem. Når du har gjort det, trykker du så på færdig. Og det samme gør matematiklæreren. Under elever kan du se listen i den kolonne herovre, kan du se, om eleverne har gennemført. Og det er herinde, du kan hente elevernes indgangsnøgler, hvis du ikke printede dem ud første gang.
De 2 sidste fag af rapport og data er her, du finder resultaterne, når eleverne har gennemført undersøgelsen. Mere om rapportlæsning i en anden video, som du også finder på hjemmesiden. Under indstillinger, der kan du se her, hvordan du kan dele. Du deler ved at klikke på det navn, så rykker navnet over i højre side her. Og der er allerede delt med Anders og Kai. Så på den måde kan du altså dele undersøgelsen, så dine kollegaer får det samme at se, som du gør. Forhåndsvisning. Det er herinde, at du har mulighed for at se undersøgelsen, som eleverne møder den. Og der bliver ikke gemt dine svar. Så det er altså måden, hvorpå du kan se en forhåndsvisning i undersøgelsen. Det var kort, hvordan du lige opsatte en undersøgelse til mellemtrin og overbygning ved hjælp af trinvis opsætning. God fornøjelse.